Så vil jeg være med at stå mix bag, medmindre du gerne vil have jail. Det er for dig selv. Undskyld, Bobby. Er det Bob Johnson, eller hvad? Ja, det er Bobby. Hey Mo. Nå, ja. Du er godt nok grim i dag, Mo. Ej, han er et svin. Okay, så han vidste godt, jeg var herinde, og så parkerede han min bil med en juleklem lige foran mekanikerstedet. Svin. Ah, come on! Jeg skulle bare have lavet arrestere til at starte med. Det var så meget spild af tid at kæmpe mig. Hvad var det der? Han kørte bare i cirkler i industri. Hvor tryhard er han lige? Hvor tryhard er man? Bare for at arrestere hende, der har kørt ulovligt. Polly, kan vi ikke, når du kommer ud af fængslet, kan du så ikke finde en og bare fucking summe dine lunger på? Bare skrige så højt, jeg kan, eller hvad? Jeg har ret hovedet på en eller anden. Bare skrige en eller anden. En hjemløs eller sådan noget. Og så... Find en eller anden fucking dude nu. Jeg er ude nu, du skal med. Hvem skal vi finde? Vi tager det. Vi tager en hjemløs, der står til. Der er Hondo. Nej, det skete bare ikke det der. Det skete bare ikke, jeg løb tør for plads. Gæt hvad den vælger, så vælger den at tage starten af klippet i stedet for det slutningen, som er det man gerne vil have. Tak Nvidia Share for at være altså, refunderet. der hvor vi skriger, eller hvad? Nej, den startende del, hvor vi ikke skriger, hvor vi bare kører rundt. Nå, men jeg har det, hvor du skriger. Jeg vil gerne have det, bare fucking klipper og audioen totalt. Ja. Det er fucking køs, fordi de kottet så meget ud. Polly, vælger du snart en? Jeg tager ham her. Gør det Oscar. Gør det Oscar. Det bliver bare til billeder af. Det bliver til billeder af flere personer. Det er fordi, de har fundet en fucking hulemand, der skriger alle trusler. Skriger dem også. Køb ind til mig også. Polly, køb to! Køb to! Sut en pik. Hallo, du skal ikke tage mit våben, din lede sorte bavian-pik. Skal jeg skyde ham? Tog han dit våben? Ja, han gjorde så. Så, jeg betaler. Jeg fik jo ikke en. Hvordan har du med, at du tog mit våben nu, din motherfucking bitch? Yalla, wallah, hiv mig ret, yalla, wallah, wallah, habibi, yalla, jeg afpresser, der skal afpresses, wallah, jeg smadrer, habibi, jeg smadrer din familie. Han døde. Jeg har ikke våben på mig. Der var en politimand, der så, at du fucking henrettede ham. Han gjorde intet ved det. Han gjorde intet ved det. Kom, vi render igennem passagen, vi render igennem passagen. De er i gang med, det er vigtigere at abuse en hjemløs mand. Der var en politimand, der... Hold det, stop! Hvad? Vi skal ind i restaurant Pablo. Nå, det er jo klart. Åbn op! Hallo, vi vil gerne have! Hallo! Vi vil fucking have! Hallo, man! Jeg skal bruge noget fucking mad til min mave! Og det er nu! Hallo! Din fucking inhabile! Hej? Nå, kom vi går med. Ja, Polly, det minder mig lidt om den staffklage der. Nej, hvad hedder det? Rigspolitiklage. Det var mange problemer. Og der var snak noget med. Det var mange problemer. Hvad snakker du om? Hvad sagde du, Ralle? Jeg sagde bare, det mindte mig om den der rigspolitiklage der. På Polly. Den var mange problemer. Hold din kæft. True, no. Mo, han er sort. Han hopper på vejen med en lænke om hans fod. Han er en sort stave. Det var en joke, jeg mente ikke. Jeg har ikke nogen våben. Unødigt brug af dythorn, men fuck sgu af dythorn. Hej.